Ja, det er da sådan okay. Men, altså, ikke sådan helt udspil. Fuck, han kunne fælde ham der. Ja. Ja. Laying down smoke. Grenade. Ja. Throwing flashbang. Ja. Throwing flashbang, flashbang. Ja. Throwing flashbang. Enemy spotted. Men nu mangler måske får jeg en ny headset, så en HyperX headset. Måske får jeg sådan en, eller får en meget bedre ny.
Jeg kunne købe en pæn. Tam idzie obity trochę. Za wupy dostrzał. No ja chyba nie pił. Sorry. Awka miałem. Nou ja, kom niet.
Czym jest? Korea będzie mi. Kill.
tam do okna jest. Aww.